alle sammen, og velkommen. I dag der har jeg min søster Cecilie med, og det er fordi, vi skal lave et sister tag. Og grunden til Rosa, hun ikke er med i videoen, det er fordi, at det er min søster, og der kommer måske også et brother tag op, hvor at det er Rosa og hendes lillebror. Og vi vil bare begynde nu. Okay, det første spørgsmål, det er, hvad er jeres yndlingsminde? Det er nok, når vi er på alle vores ferier. Ja. Altså, da vi var i USA, det var fedt. Og så sidste år var vi i Japan. Og så nu i sommerferien, der skal vi så til Australien. Og alle mulige andre ferier, vi har været på. Så det er i hvert fald rigtig gode minder. Ja. Det bedste og det værste ved hinanden. Det bedste ved dig er nok sådan, når vi er hjemme og bare hygger, og du bare er rigtig sød ved mig. Og det værste ved dig, det er, når du virkelig bare bliver irriterende, sådan så kan man slet ikke sige noget til dig. Du blokerer helt for dig selv. Og det værste ved dig, det er, når du opfører dig som en handicappet, når du sidder og leger sådan en handicappet mand. Det synes jeg er pisseirriterende. Og det bedste ved dig, det er, når du ikke er sur. Når du er glad, det er sjovt at være sammen med dig, så, men når du er sur, så er det kedeligt. Og det næste spørgsmål er, hvem er jeres bedste veninde? Og min, det er en, der hedder Rosa, og det er så hende, som jeg har kanalen med. Og min, det er Sara. Og undskyld, hvis sådan, vi kniber lidt sammen i øjnene, men det er fordi solen kommer lige ned i os. Det næste spørgsmål er, den næste ting er, beskriv hinanden med en emoji. Det er stjernen. Tak. Du er en lort. Hvorfor? En lille lort, en lille lækker lort. Ja. Hvilke 3 ting vil I tage med på en øde, hvis I var på en? Jeg vil tage Sara med. Så vil jeg tage en fiberbane, jeg vil tage et springcenter med. Og så vil jeg tage vand med isterninger. Okay, jeg vil tage mine venner og familie, det er en ting. Og så vil jeg tage mad med. Så vil jeg tage et springcenter med og en speedbåd. Okay, og næste er, hvem er bedst til at lyve? Det er mig. Og hvad skal I i sommerferien? Og det er jo blevet sommerferie i dag. Yeah! Og I får ikke fri klokken 10:30. Det er lige meget. Okay, og det vi skal i sommerferien, selvfølgelig vi skal lege med venner og sådan noget. Og så i dag, der skal vi op til vores farmor, og så være der til på søndag. Og så skal vi så også til Australien. Efter vi kommer hjem fra vores farmor, så skal vi være hjemme i noget tid, og så tager vi til Australien, og så er vi væk i en måned. En måned, yeah. Og vi glæder os så meget. Yeah. Beskriv hinanden med 3 ord. Det er nok. Sjov. Det er sjovt. Nej, du er sej, sød og irriterende. Okay, du er, eller 3 ord ved dig. Du er en lort, nogle gange. Men en lort kan også være sød. Så du er en lort, og så er du dejlig nogle gange. Og så er du handicappet. Det næste er, hvor godt kan I lide hinanden fra 1 til 10? Der er nok 9, for du er rigtig sød som søster, men du kan også være irriterende. Okay, jeg giver nok 3. Ej, det er for sjov, jeg giver dig 10. Okay, hvem er ældst? Den ældste er Cecilie. Hvor mange år er I? Jeg er 13. Jeg er 11. 11. Hvad klasse går I i? Jeg går i 6. Eller jeg går ikke i 6. mere. Jeg skal i 7. efter sommerferien. Ja, jeg går i halv 4 og halv 5. Altså, hun gik i 4, men jeg skal starte i 5. Yes. Er det nederen at gå på samme hold? Altså, sidste år der gik vi på samme hold, men nu gør vi ikke mere. Vi har gået på samme hold i et helt år. Og altså, i starten var det nok lidt underligt, at vi var på samme hold, men jeg vendte mig til det. Så når vi var til træning, så føltes det faktisk som om vi var søskende. Der var mere sådan, hvis det var en holdkammerat drenge, så var det også sådan holdkammerater bro. Ja. Og næste, gæt hvad hinandens yndlingsspring er. Strakt booty out. Tak, du er god, Kav, det er rigtigt. Dit yndlingsspring, det er hofte af Raffel hele skolen. Nej. Hvad er det så? Det er... Jeg har ikke noget yndlingsspring, men der er mange spring, jeg bare elsker.
Jeg elsker også alle spring, men jeg synes bare, det er mega griner at lave strak rolig out. Men det er også sjovt at springe banespring, så ja. Næste spørgsmål er, kan I bedst lide trampet, rytme eller bane? Jeg kan rigtig godt lide at lave rytme. Ej, Nej, jeg mener, jeg kan godt lide bane, kan jeg bedst lide. Og jeg kan bedst lide bane og trampet. Men rytme, det er også ret sjovt, men bane og trampet, det er helt klart sjovere. Hvor ville I gerne gå til gym, hvis I helt selv måtte vælge? Jeg vil nok gå i Bellinge, men jeg har tænkt lidt på at rykke til Boldbro, men jeg tror, jeg bliver i Bellinge. Jeg vil gerne gå på alle de gode hold. Ja. Det sidste spørgsmål er, hvad hader vi hinanden? Og det jeg hader ved dig, det er sådan, når du siger, jeg skal lige lave smoothie, så spørger jeg, må jeg så være med? Så siger du ja, men så skal du lave den. Det siger du. Jamen det er fordi, du skal lave det. Det er altid mig, der laver det. Og det jeg nok hader ved dig, det er, når du går og slikker buk. Seriøst, du er sindssyg, når der er slik på bordet. Så tager hun alt. Hun tager alt. Jeg når aldrig få noget. Nej. Og det var alle spørgsmålene. Tusind tak, fordi I så med i videoen. Se med i Maja Rosas næste video. Hej hej!